Det giver ikke nogen mening at lede efter Pelle som en caterpillar, hvis han er blevet til en sommerfugl, fordi vi kan ikke engang, vi ved ikke engang, hvad han ser ud længere. Jamen, det forstår jeg godt. Og det er der, jeg synes, det er meme er relevant, og det er også det, som man kender, han bliver ved med at snakke om det her med, at det er det, vi sidder og snakker om nu, det vil svare til, at folk på Gutenbergs tid sad og teoretiserede omkring, hvad difference engine og computer kan blive til. Vi ved overhovedet ikke noget om den fremtid, vi er på vej ind i. Det er ligesom, når Bohr vil forklare kvantemekanik og så videre. Det ligger så langt væk fra vores virkelighed, at vi ikke har noget, vi kan sammenligne. Der er ingen sammenligningsgrundlag, og vi har ikke engang taget de første skridt på vejen. Så vi kan ikke engang se det. Vi kan kun fornemme, at der kommer noget, som er anderledes. Selvom det måske kun ligger en 20, 30, 40 år ude i fremtiden, fordi ting går så hurtigt. Jo, og det forklarer jo så i virkeligheden generationskløften. Mm-hmm. Fordi når vi sidder og brokker os og harcelerer over, at den gamle generation har det med at puge til sig og sidde og ikke handle og ikke tage stilling til noget som helst. Men hvordan skal folk som mine egne forældre tage stilling til nogle af de ting, der foregår? Altså, så sidder folk og snakker, men skal det være møde inde på rådspladsen, eller skal vi fokusere på at netværke på nettet? Mine forældre forstår ikke engang det der, hvad snakker du om på nettet? Jeg kan finde ud af at tænde Skype, og så kommer de ikke længere. Altså, så de er så hægtet af, egentlig ikke teknologisk, men netop mentalt. Intentionelt, måske. Jamen, det er jo ikke engang intention, fordi de kan have alle de bedste intentioner, og ham... Occupy-kaptajnen der, ham der politikaptajnen. Mm. Altså han har jo alle de rette intentioner, men forstår han den virkelighed, han er i? Forstår han den kompleksitet? Har han ledet den? Du hører rigtig mange inden for, hvad hedder det, marketing og promotion og sådan noget, snakke lige i øjeblikket om gamification. Mm. Og så har du og jeg i hvert fald siddet og grinet lidt af, at nogle af dem, der snakker om det, det er bare sådan noget, de er bare kun lige nået til, jamen, det er ligesom World of Warcraft, det er bare sådan noget. Okay, altså, er det der, du er nået til? Det er jo bare, det vil svare til, at jeg snakker rollespilskvaliteter med Pelle, og han kun har prøvet at spille D&D. Altså, det er jo meget naturligt, at den udvikling, vi ser i samfundet, det er, at der går lige noget tid, før det bliver mainstream, så at sige, for at folk de accepterer det, som vi måske talte om for 10 år siden med spilteoretisk og så videre, altså før det bliver implementeret, for at folk de ligesom kan absorbere det. Men det der er problemet, det er, at vi prøver at gøre alle de her ting, uden at vi har rigtig gennemtrum for den her information wants to be free, og den her edupunk, og den her det frie menneske. Altså, menneske vi er så langt fra. Altså, vi er så langt fra at komme videre, fordi vi ikke har implementeret den. Det er derfor, den er så vigtig. Fordi hvis først, at folk har tag over hovedet, mad på bordet, vand i deres haner og alle sådan ting, så bliver edupunk og selvlærthed så meget mere effektivt. Fordi det, du ser for eksempel inden for spiludvikling, det er, at så er der en masse status quo-spillere, som bliver dem, der så laver de næste spil. Det er ikke frontløberne. Det er ikke dem, der rent faktisk har kompetencerne. Men inden for moderne spilteori, der handler det jo også meget, så vidt jeg har forstået det i hvert fald, at det handler om at gøre spilleren afhængig, og ikke uafhængig. Ja, det er fordi, det er blevet en skinnerbox. Og det er jo fordi, det er det, du laver penge på. Men det er i virkeligheden, altså hvis du går tilbage, så var det jo ikke det, der var det før, primære formål med at lave spil. Nej. Det er det